For eksempel, hvilket ord vil du beskrive som det mest rammende for showet som helhed? Ja. Ja. Og nu er det sådan, at Jesper og jeg... Jesper, skål. Skål, skal vi lægger vægt på timing. Timing er et nøgleord for os. Det er ligesom den røde tråd gennem showet. Så vi vil gerne bede jer om at tænke på timing og hvordan det er i det perspektiv. Timing? Okay. Vi kan ikke sige nok. Timing. Ja, og så har vi yngre kvinder. at ud fra vores sangvalg vil vi gerne høre, om I også er enige med os i, at det er noget, der tiltrækker de yngre kvinder. Hvor kommer I ind der? Hvis det gør, så smitter det selvfølgelig også af på jer. Ja, okay. Det er det eneste, I skal elske. I læner jer tilbage. Nyd showet. Ja. Hæld lidt op i glassene. Lidt. Og så vi vil nok stoppe lidt op undervejs. Og lige sige et par ting. Jeg skal lige høre, Anders. Kan du hjælpe mig? Fordi jeg skal tage nogle billeder til pressen her. Ja. Hvis den går ud, ikke, så er det 1, 9, 5, 7, 19, 57. Kender du en iPhone? Bare alle de billeder, du kan. Ikke alle de der videofis, som han er i gang med. Alle de billeder, du kan. Okay. Det her bliver lagt ud på YouTube. Så, Jesper. Det ryger direkte på YouTube. Balance Club YouTube. YouTube. Facebook. Edition. Pisse lang rød. Ja, så kører vi. Det er altså også noget på. Så kører vi. Vi har bestilt forum, og vi regner med at køre for fulde huse her en gang til næste år. Og min pind. Er den nu også vokset? Ja, der blev så stor. Nå, så skidt er det, men så fyrer vi den af. Jesper? Ja. Det vi har tænkt os med showet, ikke? Yes. Det er at lægge ud med 2 sange. Ja, ligesom for at varme publikum op. Fint. I skal forestille jer, at der sidder en sal, der er flere tusind mennesker. De skal lige have en af slagerne til at lige blive varme på. Ja, det ser man. Det lyder rigtigt. Ja. Jamen det. Slager. Okay. Slager musik. Det er bare lige for, at der er noget dokumentation ude på nettet. Ja. Det er en sang fra vores ungdom. Ja, det må være så. Fra Nepal. Men det skal ud på nettebogen. Det kan sgu da være, Ja, der giver dem det sang, så det er, det skal få en sang. De kan sgu da få en sang. Drengene fra udkantsdanmark, det er. Ja. Okay, drenge, vi synger hej. Ja. Okay. Ja. Ja, det skal jeg lige. Har I ikke noget soul? Vi lægger ud med den her slager, ikke? Ja, slager. Og vi regner med at tage publikum med storm. Ja. Det er lige for at lige... Han var så. Okay. Hallo. 2, 3, 4. Ja. Det vi skal have 2 gange. Nej, det er opvarmning. Yeah.
godt, Sådan der, drenge.